Jeg ved, skat. Hvad laver du? Jeg skal til at skære ud til vasken. Bare som du ved det. Og der får man kun én chance. Bare som du ved det. Ja. Nej, så får man jo chancen for at udskifte køkkenbordpladen, hvis det er, at det fejler. Ja, men det var ikke planen. Det var ikke planen. Nej. Det var ikke planen. Det er spændende. Hvad med hanehullet? Kan du bruge det samme? Der. Jamen, der skal jeg jo ud. Nå, det kommer væk. Snedigt. Det er så snedigt. Der er lige en detalje her under op. Den gamle vask, den sidder nemlig ikke lige midt, det kan du godt se.